Alle sammen velkommen til den her video. I dag der skal vi altså spille Fortnite sammen med min lillebror, Mathias. Hej. Præcis, godt. Og det er bare normalt Fortnite, ikke du? Ja. Bare ren chill. Så hvor lander vi du? Jeg tænker, skal bare der sådan, skal vi ikke lande her? Der. Jeg har ikke landet der. Ja. Eller nogle af de her steder, der har jeg heller ikke landet. Nick, hvor skal vi lande? Her. Der! Og jeg sagde, da jeg sagde først det. Fandme langt væk. Ej. Hvordan fanden kommer det her frem? Det gør helt ærende. Det kommer altid frem der chat, okay? Please hjælp mig. Jeg ved ikke, hvor man... Og jeg er overlevet. Skal bare trykke der, ikke? Men... Fucking, hvad kan man overhovedet med det? Hey. Åh, hvor stress. Fanden. Han lander perfekt. Det gør jeg også, tror jeg. Men hvad er det der? What, der er mange våben herovre. Er der mange våben? Ja. Så vil det et godt sted. Mange som jeg vandt nu. Shit. Nick. Hvad? Ej, Nick han har sådan 10 liv ham der. Ham, lige her! Ja. Han har fandme ikke 10, og han havde faktisk 10 liv, tror jeg. Ja, han havde virkelig ikke. Og hvor er også teammaten, du? Teammaten, du? Hvor er han, du? Det ved jeg da ikke! Det ved jeg heller ikke, du. Bare flygt. Flygt? Du har lidt dræbt ham, jo. Oh, Nick! Der var sådan bag dig! Nick! Bag mig? Du gik lige... Derovre, eller hvad? Nej! Der var lige et skud, jo! Så du... Amen. Der jo! Shotgun! Nick! SMG! Jeg har ikke nogen shotgun! SMG! SMG! Sådan der! Jeg bruger også SMG! Nej, du brugte en... Sådan der, du brugte pistol. Han der blev også knocked! Hvad? What? Yes, så spiller vi trives, Steve. Vi spiller ikke trives. Jeg har jeg overhovedet dit kort, jo. Ja! Godt, jo. What? I don't know, bro. Nu skal du ikke bruge pistol. Jo, jo. Jo, det jo. Tror jeg godt. Oh. Let's go. Og han døde, så han er... Han har en shotgun. No teammate, ham der. Han har to shotguns. Bare begge. Jeg tager bare et eller andet. Hvad fanden er det her, jo? Den er kæmpe, jo. Ja, det er så også en shotgun. Shotgun? Ja. Jeg tester lige, jo. Tester? Det var fint nok, tror jeg. Tester? Finder jeg lige sådan en reboot-maskine, jo. Ja. Vigt for alle de der andre nogen, jo. Ja. Tager lige en bil. Går en lille smule hurtigere. Værsgo. Der er en der. Let's go. Oh, boom. Og så bliver jeg rebootet. Har man nogen guns, når man respawner man nu? Har en pistol. Ikke mere end det. Nej. Og 30 liv. 30 liv? Ja. Det var nok ikke nej, meget. Nej, 100 liv og en pistol, okay. 100 liv og en pistol, men heldigvis så er der det her. Nick, jeg har allerede rigere end dig. Hvad er det? Her er du. Det behøver jeg. Donere. Jeg har sygt mange gode ting. Ja, jeg behøver det heller ikke den der. Pistol der. Jo. Ja, det var da dårligt. Hvad laver du? Jeg skal bare teste en myte, om man kunne skyde fisk, sådan der, og så man fik den. Så skulle jeg bare teste. Kan man godt? Nej, det kan man ikke. Nej, det kan man ikke, jo. Man kan kun laver du? Få dem en fiskestang. Hvis der er nogen, der skal have sild, så er det der med. Nej! Jo. Jeg har sgu da mindst. Jeg har 88, jo. Ja. Du har 100. Jeg kan så tage dem her, de her svampe her.
Så får du sgu da 5. Nå. Og så tager jeg lige 2. Så har jeg 160 liv. Wow, der var egentlig mange svampe. Men ikke, vi gør det lige indtil vi er fuld af liv. Indtil der ikke lige er flere herovre. Der gør vi. Jamen der er ikke flere. Jo, der er også herover. Der er mange. Vi har et dem alle. Nej, det har vi ikke. Jeg står æder lige nu. Rolig nu, du. Gem lidt, du. Ja, der er lige lidt. Og jeg slider, ja. Der er mange egentlig, du. Ja. Og du siger bare, at du ikke kan finde nogen. Men det skal du huske dengang, at man skulle gemme sig i sådan dem her, du. Nick, der er også 3 herovre. Der er også 3. Ja. Det er 15 liv. Ja. På 10 sekunder. Det er en god investering. Så ikke tage en den bil, jo? Jo. Den virker jo ikke, den der bil. Åh. Den er kørt galt. Den her bil virker. Rest in peace. Læk ind. Den der ulv der. Den er draflig. Kører nu. Kører du. Hvor skal jeg køre hen? Du kan køre ind til lidt. Nej, vend om, der var du. Nick, der er 2 biler. Vend om, her var du. Oh fuck. Der er 2 biler. Der er... Nick, de er lavet en plan. Ja, det er en plan, du. Det er 2 kloge mennesker. De er 2 klamme mennesker. De dræber os i bil. Vi har 200. Ja, det er vildt det der, var det jo. De er lavet et godt angreb. Bare kør væk, du. Nå, kør os. Du stresser. Jeg siger dig bare det der. Er det bag mig også? Jeg kan ikke finde dem. Så det ved jeg ikke. Og de er ikke bag os. Ja. Er det lyver lige det her? What? Hvad? Den har jeg tænkt at tage. Pis. Så den er sygt god, den der. Er den? Ja. Godt, det er solen, så. Ja, men jeg er så også bedre. Lige før jeg skal skifte den her godt ud med et eller andet. Hvad kan jeg skifte den ud med, mand? Ved jeg ikke. Ja, vi tager den anden. Den her. Nå, men den kan vi ikke køre, det jo. Nå. Har du ikke dræbt sådan 2-3 stykker? Jo. Hvor mange har du dræbt, du? 0. Det er fint nok, du. Læk! Der er 2 ulve! Hvorinde, du? Her! Her i fight! Du kan bare lade være med. Læk! De angriber uanset hvad. Jeg har da også hjulpet lidt, du. Ja, du er 20 liv. Jeg skal have det der, du. De har så sådan 500. Ej, det har jeg ikke. Har det? Ja. Yeah. Der er en. Der er 100. Der er en der. Ja. Jeg kan ikke komme videre. Oh fuck. Man kan ikke bygge. Nej, kom her. Herovre. Der er en god bil her, du. Nick, han er dårlig. Der var det så også mig, der var dårlig. Har der fanden døde han ikke på det der? Oh. Godt nok. Den der. Nice. Hvad? Jeg fik bare en god run. Jeg har sygt mange skud, mand. Ja, ham der, han droppede fucking mange. Der er ikke sådan en her. Så får vi lige lidt. Hvad? Men yes, der er en Nej. Splash, den er Chuck Splash. Den er der. Godt, nu har så har vi næsten liv. Fuld liv. Men så har du plads til minis? Nej. Men det kan jeg... Nej, eller... Mathias, du må gerne få den her, hvis du ved, du... Nej, jeg tager dem her. Nej. Ja, da. Shit! Han er der. Der er en anden, der er fuldstændig skyder, det jo. Nå, derovre.
Mere, mere, der er en til. Nå. Åh, oh, det er jo. Jeg er bare god. Ja, ja. Selvom jeg skadede dem fucking meget værd, jo. Hvad, jo? Oh, shit! Er der flere? Nick! Jeg dør, jeg har 7 liv. Jeg har 0 liv. Jeg er død. Nick, de er 2. Hvad skal jeg gøre? Hvad skulle det ellers være? Ja, selvfølgelig er de 2. Hvad hvis de kaster bomber derned? Oh fuck! Nick, man kan ikke bygge! De er stack den der, du. Oh fuck. Det er sådan nogle, der sådan virkelig tager Fortnite seriøst, dem der. Oh. Det er dem, der gør Fortnite dårligt, jo, ikke? Det er sådan nogle, der fucking står timer, der er 4 personer på samme tid, næsten på samme tid, ikke? Der er bare kammer. Vi var bare fight der. Jeg havde næsten ikke heller ikke flere skud. Ja. Og så er sådan nogle... Ej, han der, han dør til stormen. Ej! Ja. Han var sådan sygt tæt på at dø til stormen, om der. Det er så vildt, er det jo. Nå, vi ses bare i næste video. Vi ses i næste video, chat. Like, subscribe til min lillebror. Ja. Ja. Åh, shit, man. Positivt. Og så selvfølgelig til min sødebror skal jeg selvfølgelig også subscribe. Ja, læg ned i beskrivelsen, please, det er jo ikke det. Godt jo. Men ja. Skriv kommentaren, hvis I godt kunne lide videoen. Og de gerne vil se meget Fortnite. Hvad hedder det? Pussyt og meget. Nej, nys og meget, ikke? Mathias. Er du blevet syg? Nej. Nej, præcis det. Der er egentlig fucking mange, der er syge her for tiden. Eller? Ja, der er så mange. Fuck. Helt vildt. Der er sådan 5 fra klassen, der er syge. Sådan 3. Og hvor kører han ud i storm? Det er ikke det. Nå. Ses bare i næste video, chat. Og ja, hej hej.